etablere den højeste kvalitet inden for gastronomi. I forhold til de fineste bøffer og fineste drikkelse, som er nøje valgt som supplement til vores udsøgte retter, for at gøre oplevelsen endnu større for vores kunder. Vi ejer kreatører af det eksklusivt Victor, Malte og jeg, var meget bestemte på at skabe en restaurant, der gav kunderne en oplevelse, når de gik på restaurant. Det skulle ikke bare være hvilket som helst restaurantbesøg, det skulle være noget, man tænkte tilbage på, ligesom man var på ferie eller forlænget weekend. Netop derfor har vi også valgt en udsigt geografisk placering og placeret vores restaurant ved de flotte Silkeborgsøer, som har en smukt udsigt over hele søen og dets omgivelser, imens man nyder den gastronomiske kunst, vi har tilberedt. Vores sortiment inden for spiseretter er mest inden for de nordiske kokkekunster, men bestiller de højeste kvalitetsprodukter hjem, som f.eks. vores japanske kalve til vores bøf, som er med til at gøre dette restaurantbesøg noget, som man ikke har oplevet før på dansk grund, selvom man har et menukort, som minder meget om det, man ser på andre gourmetrestauranter, bare med andre kvalitetsprodukter. Målet for os er at etablere et godt netværk i hele landet, så folk vil kende til restauranten, men måske ikke kommer langvejs fra for at spise, men når man bare på kanterne være det første sted, man tænkte på. Derfor skal vi have et markedsført os ordentligt, men skal ikke bare være reklamer hvor som helst, fordi vi ønsker at sende et signal til vores kunder, at det er noget unikt, vi har med at gøre. Efter vi har opnået et godt netværk i indlandet, vil vi være interesseret i at udvide og etablere os i udlandet med flere restauranter, så vi bliver internationale.